Hej som først der, Nightmare Fox her, og velkommen til den her video. I dag bruger jeg webcam. Det er sådan kun lidt, jeg kan det ikke hver gang. Men i dag skal vi spille Yandere Simulator igen, men nu uden livestream, så sidste gang gik det godt med livestream, men det var lidt forfærdeligt videoen her. Det var helt dårlig lav kvalitet, men nu kan I se den igen. Men der er sikkert dårlig kvalitet i spillet af det. Men nu laver vi en video, så Rosanna har ikke. Jeg prøvede at lave hende, men det er det bedste jeg kunne med hende. Det er det bedste jeg kunne. Og jeg kunne ikke få hendes billede til at se perfekt ud. Nej, det var ikke så pænt. Vel? Nej. Så i dag synes jeg altså, vi skal til at prøve at... Hvad skulle vi prøve? Hvad synes I alle sammen? Synes ikke vi skal... Der er nogle nye ting. Jeg skal lige læse hvad det er. Okay, så er det nye ting indtil videre sådan på en måde. Altså opdatering. At nu Kokona, hun bevæger sig faktisk som en rigtig mand. Eller menneske. Hey, jeg har ikke vist jer opdatering, så vi kan lige så godt gøre det, okay? Okay. Så ja, her kan vi skifte vores tøj. Jeg vil hellere gå med udendørssko, det er de hvide. Hvad? Nå, det er fordi jeg har... Nå, okay, jeg modificeret spil, perfekt. Fint. Men okay, så... Vores lærer er her ikke. De er her ikke. Hun er her. De er herinde. Tada! Hej lærer. Og se. Så det her er det nyeste ting. Jeg skal lige spole tiden frem. Det er det nyeste ting indtil videre. Er det ikke fint? Det synes jeg i hvert fald. Jeg synes det er så dejligt med sådan noget. Der er faktisk nogle specielle ting, hvis man zoomer ind, men jeg kan ikke zoome ind. I hvert fald noget, jeg har set det på en video, sådan på YouTube et sted. Okay, så den her ting, kan I se det? Kan I se den her? Man kan stjæle det her sådan. Men man skal passe på, for hvis det ser os. Put that down. Did you think you could get away with stealing? There will be serious consequences for this. Så bliver du bare selvfølgelig expelled for at stjæle. Okay. Dejligt. Okay, så vi skal prøve at få den ud, men det kan virke helt. Og jeg ved hvornår de går, så lad os gå og vente på at de går ud, okay? Så lad os snakke med de andre folk imens, okay? Lad os snakke med de andre. Så de går bare alle rundt i en rundkreds, perfekt. Du får Musume. Her, Musume Donchaku. Yay. Så her har vi Osana, Yui Ryu, og så har vi, Yui Ryu, hun har ond personlighed. Så har vi Yuna Hinata og, hvad var det nu hun hed? Var det ikke, ja, hey, er de søstre? Nå, det burde de være. Og det her var det ikke. Vent. Mig Mio. Ja, pokkers. Jeg tror altid Yui Ryu og mig Mio, de bytter rundt. Hey, så de har bare det samme ting. Undtagen Kokona, Haruka. Det her. Nej, jeg ved ikke om jeg viste hende her. Det er... Hvad hedder hun? Sakimio, men også kendt som Hatsune Miku. Nå, yes, det er også en god ting, fordi så kan vi høre en snak der i telefonen. Det var det, vi skulle. Yes, okay. Nå, jeg glemte, de kunne se mig, pokkers. Okay, lad os se. Okay, så venter vi bare på, at hun får sin telefonopkald. Okay, lad os faktisk... Vent. Vi nåede det ikke. Kom nu. Nu får du din telefonopkald. Sorry, my phone's ringing. I'll be right back.
Jeg ved ikke, om I kan høre det der. Okay, lad os se, hvad der sker. Lad os se animationen. Sejt! Cool! Hello? Sejt! I told you not to call me when I'm at school. Like I said, that was a one-time thing. I don't want to do that again. Sejt! How much did you say? Nej dog. Well, if it's just one more time, then I guess it's okay. How about tonight? Where we met last time? In Seisuta Town? Lad os hælde det her ud over hende. Fik dig! Fik dig, na. Der er også en anden ting, I skal se. Okay, det er ikke tid til klasse endnu. Vi skal lige gøre det her, point. Se her. Den skal vi tage med. Så skal vi lige gøre det her. Okay. Så har vi fået det her. Lad os vente på Kokona. Jeg mener Osana. Ja, Osana. Okay, lad os vente. Der kom hun. Hej Osana. Okay. Fik dig! What is this? It smells like gasoline. Og nu skal du bare nyde showet. Ja! Hvad sker der? Super sejt. Og alle er bare ligeglade. Så nu skal vi bare smide hende væk. Og jeg ved, hvad vi gør. Ja. Yeah. Vi smider hende her i. Så. Dejligt. Og væk med dig. Så. Klar det. Nu burde lærerne gå. Kom nu, gå nu, lærer. Så, nu går de. Nu kan jeg stjæle den. Okay, lad os stjæle. Nej, det kan vi ikke. Læreren kommer. Hvorfor kommer der en lærer herind? Pokkers! Hvorfor er der en lærer? Hvor irriterende. Hvordan skal vi komme væk og få den stjålet? Jeg bliver nødt til at gemme mig her. Hvordan kan vi få den væk? Hvad er det? Ja, den! Kan jeg vide, om den kan hjælpe? Okay, måske kan vi distrahere hende. Okay? 1, 2, 3. Godt så. Klar den. Okay, jeg er klar. Stjæl! Stjæl! Skynd dig nu, Emil. Gem dig! Kom nu! Huha. Okay. Gem dig, Emil. Okay, gem dig her. Løb herind. Så, Luk døren. Vi slap væk. Dejligt. Men alle sammen, jeg må til at slutte den her video her. Håber I kunne lide den her. Det var meget sjovt at lave. Okay. Det var meget sjovt at lave det her videoer. Håber I kunne lide den. Håber der var god kvalitet. Og jeg er glad for, at jeg kunne lave en video. Woo! Og så ser vi bare. Men lad os sagt sådan noget. Håber I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så meget gerne lige like. Ses vi bare i den næste video. Vi ses alle sammen. Dad, lead me to them. Hej.